Det her er den samlede forsøgsopstilling. Okay. Det her kaldes en magnetomrører. Det blå objekt på skærmen. Den lille hvide pille, man kan se herinde, kaldes en magnet, som er i konstant omring. Og dette er vores elektrode, som måler pH-værdien, som så kommer frem på vores digitale pH-meter. Og lige nu der er pH-værdien på 1,485. Det her det er pyretten, hvor vores natriumhydroxid er i, og det skal vi så have blandet sammen med vores væske i form af saltsyre. Alt for i dag. Vi er nu kommet videre i vores forsøg, og som man kan se, så når vi drypper natriumhydroxid ned i vores saltsyre, ser man, at der kommer pink farve ned i. Det er fordi, at vi har puttet en indikator i, som hedder phenolphthalein. Og vi har puttet indikatoren i, så man tydeligere kan se, hvornår vi når ækvivalenspunktet. Altså 5,5. Ja, den er helt oppe på 5 nu. 5, den bliver ved med at stige. Den får bedre. Det er der snart. De er meget koncentreret. Så skal jeg skynde jer. Jeg kan se, det er morgen til højre i køen. 7, det er 7. Vi har fundet ækvivalenspunktet. Lisbeth. Tag lige og aflæs, hvor meget I har tilsat nu. Bare lige så I har det. Hvad siger du, Lisbeth? 12,6. Skal jeg fortsætte eller hvad? Lisbeth. Det kan jeg sige der. Når vi siger 2,04, så står det 0,57. Ja, sådan. Fantastisk. Fantastiske billeder fra kemi. Kemi. Hvad var det, I skulle finde ud af? Dette er vores diagram. Og det første vi ser, det er hen- og y-aksen, hvor man kan se, hvor mange milliliter natriumhydroxid vi har i brug. Og så hopper vi over til x-aksen, hvor man ser pH-værdien fra 0 til 14. Yes. Okay, vi ser hernede i venstre hjørne, den første prik, det er saltsyren. Og så begynder vi stille at dryppe 0,5 ml af vores natriumhydroxid i. Bum, bum, bum. Indtil vi kommer til cirka her, hvor man kan se, at prikkerne begynder at komme mere tæt. Der drypper vi 0,2 ml natriumhydroxid i stedet for, fordi at vi begynder at nærme os ækvivalenspunktet. Og så kommer vi herop til, og der når vi så ækvivalenspunktet, hvor det så skifter farve til pink, fordi vi har puttet vores indikator i. Og da vi så kommer længere op, så kan vi se, at pH-værdien den lige stille begynder at stige, da basen på en måde udligner syren, og da det så næsten kun er en hel base tilbage. Alt for i dag! Okay, vi vil gerne finde koncentrationen af saltsyren, og det gør vi til at starte med ved at finde hydroxidionerne. Den finder vi ved at sige den ligning, hvor det hedder C gange V, hvor C er startkoncentrationen af hydroxidioner, som er 0,1, og V er antal liter, vi har brugt, indtil vi nåede ækvivalenspunktet. Vi har fået NOH til dette, og bagefter, for at finde koncentrationen af saltsyre, kan vi sige NH3O divideret med stor V, og vi kan bruge NH3O, fordi at den her op, det er 1 til 1, så det er det samme resultat, og stor V, det er så den antal liter, vi har brugt af saltsyre, så det er 0,02. Og vi har fået vores koncentration af saltsyre til dette resultat.